Hej alle sammen, Heroic Ranger. Jeg er til LAN stadigvæk, og jeg spiller sammen med Kasper! Hej boys. Og ikke med mig, men jeg har stadig... Og alle drengene er her også stadig, men jeg ved ikke om I kan høre Kasper, men jeg skal nok sådan... Hvor er du henne? Jeg er bag, jeg flyver med gode baner. Okay, Kasper, nu skal vi... Jamen, det gør jeg ikke. Jamen, jeg står ikke stille, Kasper. Hvor er du henne? Okay. Vi skal spille TNT-blokken Factions. Wow, shit. Wow. Nå, det var fordi vi var i vandet. Okay, her. Disabled items. Vi må ikke bruge Invisible Potion. Nether og End Portals må vi ikke bruge. Ej, hvor nederen. Og Bedrock må vi ikke bruge. Okay, herovre der har vi nogle regler. Faction, nej, det er commands. Hvad laver du, Kasper? Jeg skal lige se commandsene. F create, okay, jeg created i faction. Create heroic. Ja. Slash F in. Right. Nej, du skal ikke bruge alle dine penge. Lad nu være, Kasper. Vi skal bruge dem til at... Vi skal bruge... Nej, er du dum? Nej. Lad være. Vi skal bruge pengene på at gøre, så vi kan tjene flere penge. Og så kan vi købe til en tid bagefter. Slash invite. Nu er du inviter, så skal du skrive slash join. Slash F join. Og så heroic. F claim. Slash F tag. F set. H-E R-O-I-C. Nej, du skal ikke skrive Ranger, du skal bare skrive Heroic. Heroic, det er klanen. Ja, du joinede. Okay, nu skal jeg lige skrive... Ja. Ja, mad kan vi godt. Er dine enchanted? Nå jo, det er de. Det er min texture pack. We are on YouTube. Ja. C/F promote. Vent! Du skal ikke købe ting endnu. Du har ikke råd til en spawner. Spawner, de er fucking dyre. Christian, køb armor, ikke en pistol. Armor, ikke en pistol. Fordi man har ikke brug for en ny pistol. Ja, men så køb armor også. Fordi at hvis de skyder på smager, så giver de os sådan... Kasper, hvor er du henne? Bare begynd at gå. Jeg tager lige nogle tools med, Kasper, men ellers så tager jeg... Hvorfor går du den vej? Sgu da dumt. Du skal ikke bare løbe. Kommer jeg og slår dig ihjel? Har du armor på? Det er jeg. Har du ikke taget noget mad med? Hvor er du dum. Godt være, at du har taget mad med, men du har næsten ikke taget noget mad med. Kasper, skriv slash warp wilderness. Jeg tror ikke, vi er gået samme vej. Hvad? Er vi gået samme vej? Har jeg overhalet dig?
Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Selvom det kraftråd med ligner. Vi finder bare et sted hver, Kasper. Så tager vi bare det sted, der er bedst. Nå. Hvad spiller du, Victor? Nå. Har du købt Zeus eller Zeus? Oh my god. Du har købt den der stunning tingling. Oh my god, Victor, du har ikke købt Zeus. OMG. Du blev bare skudt. Du løb bare ud og blev skudt. Okay, jeg er i Wilderness nu, Kasper. Det er også. Kan du gå ned og sejle? Nå ja, det giver mening. Kasper han sagde lige, at jeg skulle tage ned og sejle. Og så sige, at du var en klog beslutning af mig. Og det var en rigtig klog beslutning af Kasper. Og jeg bedre dig til Minecraft. Og jeg indrømmer ikke, at Kasper han er bedre end mig til Minecraft. Ja, Christian, det gør jeg. Okay, han hedder ikke Christian, han hedder noget helt andet. Han hedder Sille. Og jeg ved godt, at det er et pige. jeg ved godt, at det er et pigenavn, men... Ja, slå den ihjel. Hvorfor kan du ikke slå kyllingen ihjel? Fordi jeg ikke kommer til at sige. Jo, du slog den i ansigtet. Og den tog ikke noget skade af det. Det giver ikke så meget mening. Minus mening, som Sille plejer at sige. Hvorfor er der ikke noget facecam? Fordi jeg ikke spiller med facecam. Det er det vigtigste. Nej, det er... Jamen, streamer du lige? Nej, jeg streamer ikke lige nu. Ej, der er en eller anden, der har bygget sådan en bro, hvor man nærmest ikke kan sejle igennem. Ikke med den her lortebåd. Wow. Både det er nok den hurtigste sådan rejseform. Oh my god. Nej, hvad? Jeg mistede connection, Kasper. Du er ikke død, vel, Kasper? Hvad laver du, Kasper? Se hvad jeg har fået. Jern, jamen så tag det dog. Det kan jeg ikke. Jeg TP'er dig. Jeg TP'er dig. Øj, find noget træ og så tilbage. Jeg tager toolsmith. Find noget træ. Slash TP A A 2 kasse. Så ja. Skøn dig. Du kan bare skrive pil op. Shit, du er dum. Jeg har jernpickaxe med og fakler, din dæk. Her, Kasp. Her. Tag nogle torch, din spas. Hvad er der herinde? Wow, Kasper, du er da gået helt amok med de der fakler. Kasper, vores hus, det skal være bygget ud af granit. Granit er mega pænt, synes jeg. Vi skal have alle de der specielle typer sten. Ja, du leder bare. Så miner jeg noget af det her granit og sådan noget. Hvis du finder noget træ, så kan vi... Er der jern? Ja, det er et skidt sted. Uanset om det er et godt eller et skidt sted, så er det bare et skidt sted. Så orker jeg ikke lige nu. Hvad er det nu, det der er? Andesite, det er det, jeg godt kan lide. Hvad? Vote kit. Det er sådan, hvis du voter, så får du nogle ting af det, og så kan du få en key. Det er jern. Det ser da realistisk ud, gør det ikke? Nej, det gør. Jo, det gør. Nej, det gør det faktisk ikke. Men det er også fordi Minecraft er bygget op sådan på en speciel måde, så man kan ikke lave åre, som der sådan løber.
Og sådan ser det ud i virkeligheden. Det her, det er nok det mest realistiske, du kan lave i jern. Jeg har ikke noget armor. Der ligger en AK her. Så hvad? Godt, man ikke kan høre, hvad Magnus K siger, så havde vi fået copyright. Du døde ikke! Hvordan døde du? Hold kæft, du er dum. Prøv at skrive /back. Jeg ved ikke, om det virker. Måske virker det. Skråstreg BACK. Du er kraftedeme dum. Ej, du er lidt kære med dig. Jeg skal ikke. Du skal... Hvor er du dum, Kasper? Lad nu være med at hoppe ned i PvP'en, din gum. Jeg vil ikke have, at du bare PvP'er med alle og en vær. Jeg køber armor. Ah! Fuck! Det kom bare lag lige der. Jeg køber også en shoes. Og så køber jeg også en pistol, en CC. Og så ja, så den der. Nu mangler jeg kun igen. Victor, ikke så højt, hvis man kan høre dig, ikke? Så får jeg copyright. Jamen, så får jeg copyright, og det gider jeg ikke at have. Og alt muligt sagsøg for at bruge et våbens rigtige navn. Det kan man seriøst godt. Hvor var det, du så det der jern? Okay, der er kul der. Kul, det skal vi også bruge. Jeg har ikke nok sten. Oh my god. Hvor spiller I inde på? Jeg ved det faktisk ikke. Nå jo, det er Imperial Networks. Nej, Oliver fandt ud. Magnus sagde noget om, at man ikke måtte hoppe op på kanten ned til lavabøden. Ja, det må du ikke. Ej, du kære. Du må aldrig hoppe på kanten ned i en lavapøl, Kasper. Det er sgu da dumt. Hvad? Jeg er ligeglad. Nu er der kun Nej, du må ikke prøve at bade i en lavapøl. 3 skins, jeg mangler. For at sige det hele. Okay, alle sammen. Nu kan I høre, hvor dum Kasper er. Han vil gerne bade i en lavapøl. Okay. Sille sidder og åbner cases. Det er Sille, der åbner cases. Hello, Sille, sig lige, hvis du får, hvad du får. Det er fordi, han ikke vil have, at jeg kalder ham hans rigtige navn. Hvad har du fået? Hvad har du fået, Sille? Hvad? Lad mig se. Så miner vi videre. Vi miner bare og miner. Skål! Så er der en sten. Sille, hvad har du fået? Hvad har du fået, Sille? Sille, hvad har du fået? Så er vi ved at være oppe. Kasper, jeg har fundet en fact. Kasper, Kasper! Drenge, lad være! Jeg kan ikke høre, hvad jeg selv tænker. Ja, og så bare springe jeres hoveder i luften.
Der står en ko. Når du zoomer meget, så kommer jeg til det. Ja, tilbage. Okay, Manowar. Kun Manowar til min. Hvad hedder det? Tyren? Nej, jeg sad lidt. Ja, Ty Hansen. Kom nu i gang, Kasper. Ah, ødelæg nu den blok med hånden. Kom nu. Det gør så min. Kom så. Hvordan Stor T. Og så bare, du ved, så Kasper, så klik der. Stor, ja. Og så er de 1. TH. TH. Og så fjern mellemrummet. Nej! Nej! Der kom en freaking zombie! Jamen Kasper, sorry! Der kom en freaking zombie! Jeg er også lige ved at dø her. Ah! De der, jeg dør! Fucking dør! Shit! Du bliver lige nødt til at spørge igen. Area. Shit. Christian, hvis du får noget, du allerede har, så vil jeg rigtig, rigtig gerne have nogle ting. Jeg vil gerne... Christian, jeg vil gerne have noget. Nogle ting. Nej, Sille, jeg vil rigtig, rigtig gerne have nogle ting. Specielt, hvad hedder det, hvis du har nogle AUG. Det går nok, vi kan ikke røre hinanden om i dag. Jamen, så gå op igen! Jeg er jo ikke gået, jeg har bare stået og minet alt muligt. Kom, vi går videre af den her vej. Den her fucking grimme vej. Kom nu herned, Kasper. Er det der et Nova-skin? Ja, det er et Nova-skin. Prøv at se her. Sådan her ser en normal Nova ud. Løb nu bare videre! Tag vejen og løb videre i stedet for at angribe heksen. Du er så dum. Nu healer den sig selv. Kan jeg se? Jo, den kan. Den kan godt nok lave fejl. Den kan også godt smide regain potions. Hvorfor løb du ikke bare med det samme? Du er så dum. Jeg kan godt lide, at du ovenikøbet selv indrømmer det. Hvorfor kan jeg ikke slå den der kanin ihjel? Kom, ud der, hvor jeg kan slå dig. Ud, hvor jeg kan slå dig! Og du droppede ingenting. Ingenting! Ja. Skynd dig nu, Kasper. Kasper. Hvad du får? Jeg kalder en Rapid Light. Hvis du får det, så skal jeg have den. Take 9 Sandstorm. Statue. Kasper, her, jeg smider noget. Sådan igen. What the hell? Der er godt nok lag her. Jeg står bare og klikker. What? Falder du ned? What? Du burde ikke dø af det. Dør Kasper hele livet. What the fuck? Okay, nu dør han. Hvordan gik Det der, det giver ingen mening. På min, der står du lige der med et heal. Nej! Det kan jeg heller ikke, han er i min faction. jeg så fri. Bare der, hvor jeg kigger ham og bare... Hvad? Du falder bare længere og længere væk på din. Wow! Så kom du lige op i den virkelige verden, hva'? Du lægger ret meget. Hallo, Sådan, nu er du tilbage igen. i kommentarerne. Hallo, I skal skrive, om I vil se Magnus til texture packen eller ej. Okay. Victor han siger, at I skal skrive i kommentaren, om I vil se mig med texture pack eller ej. Victor, Kasper, tag det sidste stykke kød. Kasper! Der er et stykke kød mere derom. Vi skal have din liv op igen. Men du må ikke spise det før... Nej! Stop! Det gør ikke noget. Det er først, når du er minus... Det er først, når du mangler 4 hunger, du må spise det. Hvorfor det? Fordi så får en fuld... En bøf giver 4. Du får stadig 3
Jamen, nu gider vi ikke at gøre det sådan, Victor. Vi er ikke sådan. Jeg har ikke nogen båd, Kasper, så vi sejler ikke. Jeg tror heller ikke, du har nogen båd. Drenge, skulle vi spille et game mere? Ja, der er lige Overwatch, så jeg skal vi gå dig. Vi går bare mod den blå, Kasper. Mod nord. Nej, vi skal ikke sejle. Har du noget træ? Jeg har ikke noget træ. Det var sådan... Du vil gerne sejle, så lav en båd. Hvem er... Hvem er... Hvad er det for en skin? Ja, for trailer contract. Kasper, jeg har ikke lige så meget... Jeg har ikke mere hunger nu. Vi skal ud og finde noget, vi kan æde. Du kan da æde Kasper. Nej, jeg kan ej. Æde Kasper. Hvem er os? Se om du kan finde noget mad, Kasper. Nej, Kasper, du skal bare finde noget mad. Nå, vi ses alle sammen. Hej.